Altså, du er en af de mange elever, som går her på BGI-akademiet. Kan du ikke lige starte med at fortælle for andre, hvad det bedste ved at gå på den her idrætsskole er? Altså, det bedste her, det synes jeg er, at udover du har de faglige timer sådan om dagen, så har du også sport indover. Så jeg har for eksempel dansk, og så lige bagefter. Og jeg synes, det er godt sådan, at man lige får en pause på det faglige, og lige bliver lidt frisk i hovedet, inden du skal videre. Og så har du så en time bagefter igen. Hvorfor har du valgt at gå på håndboldlinjen? Det var fordi, at da jeg kom derhjemmefra, så spillede jeg meget håndbold. Og derfor, så selvfølgelig, så skulle jeg gå på den linje, fordi jeg elsker at spille håndbold. Hvor meget håndbold træner I om ugen? Vi har 3 træningspas, mandag, onsdag og fredag. Og så udover det, så der er nogle af os, der har noget ekstra håndbold, hvor vi får lidt mere individuel træning. Og så selvfølgelig kampe ud over det. Og det at gå på håndboldlinjen, hvad er det vigtigste, du kan tage med derfra? Det vigtigste er nok, at selvfølgelig har jeg fået en masse nye venner på holdet. Men derudover så er jeg også blevet en del bedre. Vi har nogle super gode trænere herude. Og hvad kan du ellers allerbedst lide ved BGI håndbold? Det er nok fællesskabet, tror jeg. Altså, vi har virkelig en god gejst på vores hold. Og vi elsker virkelig at spille, selvom vi taber. Det er virkelig fedt. Og med de oplevelser, du har fået her på BGI, er det så noget, altså at gå på skolen, er det noget, du kan anbefale til andre? Jeg kan helt klart anbefale det. Det er virkelig, virkelig, virkelig fedt. Og til sidst, når du om et års tid eller deromkring skal tænke tilbage på din tid her på skolen, hvad vil så stå tilbage for dig? Det er alle de mennesker, man har mødt. Du har jo mødt venner, du vil kende resten af livet. Det er virkelig fantastisk.